Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg spille lidt Agar. Jo. Og det er Silas Henriksen, som jeg glemte at sige. Ja. Det var det min storebror, der sagde det. Jeg er ikke nået så langt. Jeg begyndte også i dag. Jeg er ikke mere end level 6 eller sådan noget. Det har jeg sagt i en af videoerne. Fuck, det er leg spikes, men... Og stor smæk ned. Jeg ved ikke om videoen er blevet uden for huset, fordi det er lidt svært, når jeg optager med en tablet. Det er lidt svært at gå uden for at holde sådan en kæmpe skærm, computer, tingeling. Så det mest bliver nok spil, eller bare indenfor. Og måske kan vi lave sådan nogle konkurrencer, så skal vi være med folk kommer til den, så den kan stå op. For eksempel se om der kommer først eller sådan noget. Så skal jeg bare få min et eller andet til at holde den. Det her bliver også bare lige en hurtig kort Agar video. Eller faktisk ikke hurtig kort. Godt blive lidt langt den her video. Men ja. Ja. Min storebror brugte lige. Fuck, du ved da lige. Fuck du. Lille røv. Fuck, det bliver overpowered at have med i den video her. Skår det bare sådan lige pludselig. Jeg skal ikke tage her, men jeg skal ikke tage alt den der, jeg er den der brudt. Undskyld. Ej, jeg skal faktisk. Shit, man. Ja, du skulle bare lige have gået på toilettet og gjort det der var ikke en lort. Ej, Eller hvad var gået væk? Silas, du skal lære noget, man går ikke på toilettet for at slå en brud. Jo. Nej. Jo. Husk, du optager din lille Og så. spil. Ja, du optager også. Nej, ikke Din lille spade. Fuck. Jeg sætter fil til dig. Og lige den lort. Så. Det er faktisk ikke noget lort til det, så jeg havde det. Ja. Jeg tror ikke, der kommer nogen videoer med min storebror alligevel. Det kan da godt være, hvorfor ikke det, fordi jeg slår en brud, eller hvad? Jeg er storebror, der ved det i video. Jeg havde lyst til det, Silas. Jeg havde lyst til at ødelægge min video, eller hvad? Nej, jeg har ikke lyst til at ødelægge din video, jeg har bare lidt lyst til at slå en brud i den. Det lød godt nok lidt andet, men ja. Nananam. Fuck det. Holy shit. How to record you? Kom her. På et tidspunkt, hvor vi spillede Agar på computeren, det var lille August, han kaldte sig for pig på arabisk. Nå ja. Det var mega. Ups.
Du kom med lige... Fuck dig! Fuck dig! Du slår et brud mere. Ej, den video. Det lille røvhul. Ej, den der video ødelægger sgu også min video. Jeg skal ikke tage de der lorte videoer, nogle gange kommer jeg med det hele. Og heller ikke, der er i det så jeg i baggrunden. Jeg skal heller ikke have det her, prøver at blive stået for at slå i baggrunden, som jeg har sagt engang. Det lille røv. Hvis du ikke starter op med at slå brutte, så skrider jeg ud af værelset. Især når det er midt i en video. Det gør det bare endnu værre. Starten af, ja, det var det hvad? Ja, det gør det bare endnu værre, Screen record. når du slår brutter. Tak, det ved jeg godt. Ja, så det gjorde det værre. Ja, det ved jeg godt. Det skal brudt. Ja. Stinker. Jeg har virkelig lyst til at give dig prik op i røven og håbe, den bliver stoppet. Så det er så brutter. Jeg synes, det er nogen på den der. Så fuck dig. Nu har jeg sagt det til Luca. Nu har jeg sagt det. Telefon, mand. Nej, Silas. Jeg tror lige, jeg dør. Nu slutter jeg sgu den her video. For sigt. Ja. Håber jeg nåede den her video. Hej. Eller farvel.